forløb. Det er Ja. simpelthen fordi, at vi mener ikke, at det nuværende uddannelsessystem overhovedet giver de her værktøjer, Nej. eller forsøger på det. Og den sidste dødsstød til det kom måske for 40 år siden, da Okay. filosofikum blev endeligt afskaffet. Ja. Og vi så sådan jo gerne, at sådan noget som et kendskab til det oprindelige klassiske trivium Ja. kom med ind i altså logik, retorik, grammatik. Ja. Eventuelt så også kvadrivium, men det er jo så overbygningen. Ja, Men ja. i hvert fald trivium Jo. kom med ind i sådan et uddannelsesforløb, som simpelthen bare tillod, og det ville ikke være så svært, det ville ikke være så krævende, men tillod elever, studerende, altså fremtidige medborgere, at forholde sig konstruktivt og Ja. kritisk til information, Ja. alle typer, alle medier, Ja. envejs, tovejs osv. Ja. Og det, altså, det kan man jo så, og det der efterspørger som medborgere, det der mange, der har gjort, det kunne blive mere relevant i et forandret politisk klima, Ja. som så formodentlig kommer. Men jeg må sige, den vision, det er, som om vi om ikke andet deler. Det tror jeg også. Hvordan, altså der er et par andre spørgsmål her, hvordan opgraderer den dialektiske intention hos fremtidens IT-brugere? Altså dialektisk intention, dermed mener du vilje til samtale, reel samtale? Ja, også med mennesker, som ikke bare siger ja og amen. Ja. Jamen, jeg tror, at vi skal ind i at tænke på et uddannelseselement, som skal tilbydes alle borgere, og det vil sige, at det skal faktisk være i folkeskolen, vi allerede kommer med det, på de ældste trin måske, som handler om de her ting, og som altså vender os til at stille nogle kvalitetskrav, både til den kommunikation, vi modtager eller overværer, og den, vi selv fyre af. Enten det sker i gammeldags samvær, eller det sker i de nye medier. Og den der kritiske kvalitetsbevidsthed, den synes jeg, det har været sløjt med i kraft af mediernes vinkel på de her ting i de sidste mange år. Altså jeg nævnte de politiske kommentatorer, som har været tilbøjelige til at tænke i baner med, er det her smart spin, var det her strategisk klogt, i stedet for, var det her en form for debat, som borgerne kan bruge til noget, fordi det er borgernes synsvinkel. I den forstand kan man jo sige, at generelt set er hele den diskurs, der kører, det, den er spilteoretisk. Den er spilteoretisk, ja, hvor at man bygger på nogle grundlæggende antagelser om, at politikerne for deres vedkommende er udelukkende ud på at cementere eller etablere deres egen magtposition, ikke på at fremme bestemte holdninger til, hvordan samfundet skal være og hvad vi skal gøre i fremtiden, men de er først og fremmest interesseret i at blive siddende på de taburetter, de har, eller komme til at sidde på dem, hvis de ikke allerede gør. Og hvad vælgerne angår, så er de udelukkende interesseret i at proppe mest muligt ned i deres egne lommer, altså i at maksimere deres, hvad skal vi sige, udbytte, og vil derfor stemme på de politikere, der tilbyder at proppe mest muligt ned i deres lommer, eller imødekomme deres personlige interesser mest muligt. Altså de to dogmer der, de hører tæt sammen, fordi de er begge to af en kynisk karakter, der betragter mennesker som udelukkende indstillet på at fremme deres egne selviske interesser med alle rationelle og til rådighed stående midler. Det er nogle meget naive teorier, men de har i virkeligheden haft en meget dominerende position, og det er jo dem, der også kommer frem i politiske kommentatorers måde at sådan rutinemæssigt fortolke alle politikers udsagn og handlinger og planer, som værende drevet af rent strategiske hensyn om at maksimere deres magtposition. Ja, altså det, i virkeligheden kan man jo sige, at når vi sidder og snakker om det på den måde, det er et relativt sørgeligt historisk faktum, vi står overfor med det her valg, når diskursen og debatten kører på det plan, og man ligesom skal lede efter lidt mere ophøjet politisk retorik. Ja. Hvis alt det, som de traditionelle massemedier står for, er altså en nedvejs kommunikation, er enten af propaganda eller propagandakommentarer, som ja. er spændende. Ja, ja. Så det, vi mener, altså vi tillader os at tænke fremad og se positivt på det, fordi det holdningsændringer må der jo til, og der er masser af ting, der sker ude i verden. Blandt andet ved, at den her teknologi bliver billigere og billigere, nemmere og nemmere tilgængeligt for flere mennesker.
som vil afføde en holdningsændring, som vil afføde en fremvækst af en ny filosofi i brugen af den, mener vi. Og nøj, altså, så vil vi gerne være en lille medhjælpende faktor der. Mm-hmm. En af de ting, vi mener, der især vil være brug for, eller ville kunne gøre en forskel nu, var, hvis flere etablerede akademikere, som sidder på med mange relevante værktøjer og viden og et stort engagement i at undervise, begyndte at bruge nogle af de her værktøjer mere og dele det ud mere open source-agtigt af deres viden og de biprodukter, der kunne opstå af den. Mm-hmm. Noget helt simpelt som, at altså, eksperimenter, som vi ser på i andre lande, ikke med Academic Earth og lignende, hvor universitetsforelæsninger bliver lagt ud offentligt tilgængeligt, fordi altså, der man kan ikke vide, hvor mange der er nu og med tiden kunne være interesseret i at se dem, og der viser sig altid at være et publikum, uanset hvilket materiale, der bliver delt. Jeg tror, at du har ret i, at de muligheder, som den nye digitale teknologi, og altså internetbaseret teknologi, giver os for at gøre de der ting, det bliver ikke nær udnyttet fuldt ud endnu. Det går langsomt frem med det der, og til gengæld bliver internettet brugt til en hel masse ting, som er dem, vi snakkede om før, som ikke er specielt gavnlige for ret meget, tror jeg. Altså, de store, for eksempel lærdomsinstitutioner og uddannelsesinstitutioner som universiteter osv., de arbejder meget med hjemmesider osv., men det har meget at gøre med branding og konkurrence, fordi der er kommet i den grad en konkurrencementalitet ind, altså sådan en slags sportsagtig mentalitet med, hvor højt kan vi komme op på ranglisten, og hvor meget kan vi brande os selv, medens at det, som jo i virkeligheden også er for eksempel universiteternes pligt, også ifølge den nuværende lovgivning, det er at lave vidensdeling og deltage i den offentlige debat. Jo, men kan man sige, vi fandt ud af, og det overraskede os og skræmte os lidt, at det er 3 år siden, at der meget stille blev indført en lov, der altså gør det ulovligt for almindelige borgere, som ikke har tilmeldt kurserne, at dukke op til forelæsningerne. Ja. Ikke at der var mange, der gjorde det førhen, i hvert fald ikke, hvad jeg har observeret her. Mm-hmm. Men altså, det kan man sige, er en lov, som direkte strider mod vidensdeling. Hvor man kan sige, at det modsatte element, det med, at altså, hvis det var kutume, bare lige smække videokamera op, altså der er jo overvågningskameraer i mange af forholdene. Ja. Og så bare dele det, de videooptagelser til, det materiale, med en lydoptagelse til. Frit tilgængeligt, således at de studerende, som ikke kunne nå at være med til en forelæsning, kan få chance til at se den også, men det vil jo ikke koste nogen noget at gøre det tilgængeligt for borgerne.